Bas. Je moet nog iets meer. Wie kan je? Welke? Ja, wie wil je niet zeggen? Kom nu. Der kun to klip tilbage på kortet, og ved I hvad? Hvis I tager medlem nu, så laver mor pomfritter med remoulade og surt og pomfritter det hele. Kæld det her, fanden det ned nu. Det kan jeg godt nå dig knæ. Magno, du står ikke og fanden til børnene. Hold i du lægger ikke hånd på vej, det har vi aftalt. Der er ikke noget med, at du har på vej, så beder. Magno, sige mig. Sige mor. Far flytter nok igen. Videre, Magno. Kør ned, jeg kører. Hør så her videre, børn. Hvis I ikke kommer ned, så laver far mad på søndag. Han gør. Han laver mad på søndag. Ja, de står, og far han er helt rød i hovedet, kære. Og jeg kan overhovedet ikke komme her, fordi han er for lille, og han er for fed til at kravle op i træet. Og mor kan ikke kravle, for så brækker hun de røde. Nej, ikke kære. Kæld, så er far her alene. Og nu er det alvor. Nu tæller far. Det er ikke noget. Nu prøver jeg. Kæld og rimor, du skal høre. Fru Tinggaard kommer over. Hun er arvet 12 personer spisebord. Og vi skal hjem og se det. Det er meget smukt. Og der er fine træer, og der løber hele vejen ned igennem bordet. Kæld og rimor, kom så ned. Vi skal hjem og se fru Tinggaards nye bord. Ja, ja, det er rigtigt, hvad mor siger. Vi skal hjem og se det. Ja. Har du fået fat i det, knæk? Og de har bryllupsdag i dag. Og herre bevares, hvor har de noget at fejre? De selv går hjem på deres billetter. Ja, de skal nok selv komme hjem. Okay, er klar. Nu. Sådan. Kom og ned! Nu, Rimor! Så lover jeg dig for artidin-kommissionen om 3,5 år! Se, Kjell! De sidder oppe i træet. De vil ikke komme ind. Kjell og Rimor, ved I hvad? Nu går jeg altså over efter parkbetjenten. Kjell, kom, vi øver. Kom, Kjell!